narkotiske vande går der ned hver aften. Månens lys i overfladerne i øjeblikket, hvor et nyt adjektiv slipper ind, så alle ordner vælter, lysår herfra i en by under brænder. Var det okay? Fantastisk, ja. Okay, fint nok. Altså, jeg har den vildeste respekt for naturvidenskaben, for det, den er, men samtidig så er det jo også, så man har siddet, hvis man har siddet og beskæftiget sig med det i nogle uger, ikke, så lige pludselig så hører man en eller anden videnskabsmand sige, men vi ved jo kun, vi kan kun erkende verden med 4% eller 4,5% af verden, ikke? Med vores intellekt. Altså, det efterlader et ret stort rum, ikke, som er fuldkommen utilgængeligt for naturvidenskaben. Jeg tænkte faktisk på det her forleden, det her med sådan, at i forhold til geologi, altså det her med, at tiden og verden aflejer sig i lag, som kan ses. Altså at man kan se, ligesom, at verden har fundet sted gennem tid og rum. At det er meget anderledes fra min måde at have en psyke på, eller at være menneske på i verden, hvor jeg slet ikke har sådan en, altså jeg har ikke personlig fornemmelsen af sådan at have en fortid, som har dybde og kronologi. Jeg tror, det er en mental konstruktion, man som subjekt laver, ikke, for at danne sig selv som et subjekt, der har fylde i tid og rum. At man ligesom hele tiden mentalt organiserer sin fortid som en linje, der, hvorpå begivenhederne har fundet sted på, i sådan en kronologisk rækkefølge, det vil sige fødslen som det første punkt, og det, som fandt sted for 5 minutter siden, som det sidste. Men den afstand er udelukkende noget, en afstand, som finder sted i det mentale for mig. Så ikke, det vil sige, det er en mental konstruktion, mens at i geologien, og det jeg synes, der er interessant, der er ligesom en slags, i en logik er der en bevisførelse der for, at det ikke gør sig gældende, det jeg lige har sagt, ikke? Det er svært at snakke om, når man begynder at snakke om, hvad er et intelligent menneske, så råder man så tit ud i nogle problemer. Så jeg har altid haft nemmere ved at i hvert fald lave nogle grunddefinitioner af, hvad der kendetegner en dumhed hos et menneske. Og for mig, der er det dels, der er i hvert fald to ting, jeg føler mig ret sikker på, jeg synes er hører til dumhed, menneskelig dumhed. Den ene, det er tilbøjeligheden til at blive nemt forført. Og den anden er, og det er så relevant i det her tilfælde, manglen på evne til at zoome ud, tror jeg. Og der er et eller andet i forhold til det her med indzoom eller at udzoome. Zoom i det hele taget, altså forrykkelse af perspektiv, som jeg synes, det antropocene har. Der er en eller anden forbindelse der. Altså jeg interesserer mig både for, tror jeg, det der voldsomme udzoom, sådan så at planeter lige pludselig fremstår som atomer. Og så også samtidig det meget sådan specifikke partikulære nu. Og det er som om, det er som om, der er en mulighed for, at de to ting kan mødes på en for mig en ny måde i forhold til min tænkning i det antropocene felt.